en gang til. Bare hold lige på nu. Ja, vent hvad. Det var godt. Tillykke med det. Fantastisk. Så gik lige ned i skuddet. Ja. Så det var godt. Lad os gå frem og kigge på den, Hans. Ja. Kom. Ej, det er fantastisk. Hans, nu skal du prøve at se her. Nu tager jeg lige de riffel. Ja, den her lag, altså. Ja, prøv at komme her. Ja. Du skal lige ned og lugte her. Det her det er kun noget, den gør i 10 sekunder. Prøv ned og lugte herinde. Du skal sætte næse helt ind i hår. Så kan du lugte adrenalinen. Så kan du prøve at lugte. Du sætter bare næse helt ind. Så sødt det er. Ja. Det er Ja. adrenalinen, den gør nu. Og om lidt, der lægger den simpelthen hårdt ned igen. Og så er det så over. Ja, Det er kun vel, lige noget, der sker her nu. det var fantastisk. Så tillykke med. Ja. Det er et fantastisk dyr og trofæ. Ja, det er en fin trofæhund. Ja. Det er et flot dyr. Hvor gammel er sådan en? Ja, men den der, den vil jeg skyde på, den er omkring 7-8 år. Ja, det er 7. Og så synes jeg, I skal lige sige tillykke til Hans. Ja. Tillykke. Tillykke med det, dog. Ja. Det var flot. Tak. Godt, jeg takker.